Ganz gut für die zwei Plätze. Vi er i Athen. Vi er fire mennesker. Ja, vi er glade. Vi er glade for, at I er her. Vi er i Athen. 300-400 år før Kristus. Jeg tror det. Vi er i Athen. Ja, og vi er fire mennesker, der lever 300-400 år før Kristus. Og vi er rigtig glade for, at I er her. Okay. Vi er i Athen 400 år før Kristus. Vi er glade for, at I er her. Der er en, der lige kunne bruge en tår vand. Og jeg er et menneske. Ja, det er også. Ja, og det er jeg vist også. For at bygge en ny by. En by, der kan skabe balance i verden. Ja, ja, det er næsten sådan Star Wars. Ja, ja, bare uden faderdrab og afhuggede hænder. Ja, præcis. Bare helt uden alt det sørgelige. Ja, for det er der jo virkelig nok af. Faderdrab og afhuggede hænder. Det skal handle om en helt. Om flere helte. Ja, om det, der faktisk lykkedes. Vi er fire mennesker, og vi er i Athen. Ja, og det værste er helt, når vi træder ind i historien. Og er det bare mig, eller er det her rum sådan, at det her rum bare sådan en meget dårlig stemning? Som om alle, der er gået her på en måde, er døde nu på grund af dårlige beslutninger. Det er fejltagelser. Knuste drømme. Tænk bare på, hvad det her rum har været igennem tiden. Af tragedier, bestialske mord og indsigter og nemesis og hybris. Okay, godt nej. Men det vi kom fra var, at vi starter historien i Athen. Eller nej, vi starter... Og det gode ved komedier er, at vi starter... Efter tragedien. Ja, efter en eller anden fuldstændig sindssyg katastrofe er hent. Som
som ingen kan gøre for, er hent. Ja, præcis. Et eller andet forfærdeligt er sket. Et eller andet sindsoprivende katastrofalt har fundet sted. Som ingen havde regnet med, selvfølgelig. Nej, præcis. Det er ikke nogen skyld. Det er bare sket. Det er altid nogen skyld, skal du tænke på. Det ærgerlige ved komedier er lidt, at de har det med at blive glemt igen. Ja, ja, det er som om, at de historier, der ender galt, har det med at blive bedre siden i os. Ja. Som om de forplanter sig i os. Og så bliver det den eneste måde, vi fortæller historie på. Ja, præcis. Konflikt, krig. Mor, jeg er din far! Nej! Som i dag drager ud for at søge en slutning, der ender godt. Ja, og historien starter jo her for 2.000 år siden. Hvor menneskeheden befandt sig ved en skillevej. Det havde bygget et samfund, men oprøret og utilfredsheden ulmede i geledene. Der var larm i gaderne, man kunne ikke sælge sin lejlighed, den ligefrem faldt i værdi. Man kunne ikke gå udenfor, da en plage terroriserede luften. Så folk samlede sig i små grupper, der pegede fingre af hinanden. Der var forfærdeligt varmt alle steder. Og vandbeholdningen i byen blev mindre og mindre. Folk, der troede, de skulle være rige, var fattige. Og dem, som allerede var rige, beholdte pengene for sig selv og mudrede sig inde. Menneskene havde det som om, at i morgen ikke ville blive bedre end i dag. Og de vidste ikke, hvad de skulle gøre. Alle dem, der havde et forslag til forbedring, blev udstillet på byens torve i gabestok. For de andre mente, det var fuldkommen latterligt og til at grine af. Og på et tidspunkt, da de fleste så sad i gabestok, indså mennesket så alligevel, at det ikke var den bedste løsning. Og de gjorde på det her tidspunkt i verdenshistorien det, som de anså for det eneste rigtige. De gik op på toppen af bjerget og spurgte en mystiker til råds. Mystikeren sad og kiggede på skyernes formationer. Hørte menneskenes klagesang og rådede dem til at lægge en fugleknogle under deres hoved. Dagen efter ville plagen være væk, lejlighederne igen til at sælge samfundet intakt. Menneskene samlede så videre gav rådet fra mystikeren til resten af samfundet, og alle købte fugle, som de slagtede, parterede, og knoglerne blev lagt under deres buer. Men om natten havde alle borgerne forfærdelige mareridt. Og da de vågnede næste dag, lagde de mærke til, at intet havde ændret sig. De gik tilbage til mystikeren på anden dagen og fortalte, at tingenes tilstand var uændret. Mystikeren tænkte sig om og spurgte menneskene, hvad deres puder var fyldt med. Menneskene tog sig til rådet, for ikke alle borgernes puder var fyldt med edderdu, sådan som det stod skrevet, det skulle være. Og så samledes de igen, og denne detalje blev forelagt alle mennesker. Og dernæst, så måtte dem, hvis puder ikke indeholdt det edle fyld, brænde deres kunstfyld og købe nye puder. Og derefter, så lagde deres knogler under deres puder, og de gik i seng. Men om natten havde alle borgerne forfærdelige mareridt igen. Og da de vågnede næste dag, lagde de mærke til, at intet havde ændret sig. Og de begyndte at blive en smule desperate. Mystikeren tænkte sig om og beroligede menneskene ved for eksempel at lægge en hånd på en af borgernes skulder. Han fortalte menneskene, at dette var en mørk tid, men at mennesket måtte kigge opad, at tingene nok ville gå i sig selv, at det hele ender godt, fordi det gør det altid. For første gang havde menneskene svært ved at tro på mystikeren, og de gik en smule slukket tilbage til Athen og låste dørene til deres lejlighed. Mystikeren var nu den, der havde marked, og vågnede ved et sæt, fuldkommen badet i sved. Han åbnede sin lille pose med fugleknogler i og bryggede noget te. Han kastede knoglerne, men forstod ikke svaret. Da han kiggede i teen, var det uklart, hvad den prøvede at sige til ham. Hvad den burde have fortalt ham var nok, at nogle gange så står det sådan til, at man først må brænde det hele ned, for at noget nyt kan vokse op. Så stemningen jeg tænkte var ret dårlig. Sådan her var og borgerne jeg tænkte var ret opgivende. De var bange for, at det hele bare blev værre. Er vi ligesom lidt tør for idéer? At vi befinder os i verdens efterår, og hver gang at alting bare er ved at visne, og hver gang vi forsøger at bygge noget op, så knækker grenene under deres egen vægt.
Nej, præcis. Og så siger de, at vi er dogne. At vi mangler vilje, hvor mit knofedt er blevet af. De siger, at vi ikke taler pænt, at vi ikke spiser pænt, at vi er naive, at jeg ikke opfører mig ordentligt. Ja. Ja. Og de siger, at når jeg bliver ældre, så kommer jeg til at forstå det hele meget bedre. Og jeg er så fucking træt af, at hele tiden for at vide, jeg bare skal vente og se, ja! At fremskridtet er lige på trapperne. Nej, det er at det ikke er os, der kommer til at redde vores by, men nogle helt andre. Altså, jeg har lyst til at råbe dem op i ansigtet og brænde hele lortet ned til grunden og så sige til mig, at jeg skal holde min kæft. At jeg er forkælet, at jeg nok skal få en lejlighed, at der er en fremtid. Det er der også. Kan du lige give mig 2 sekunder? Men jeg har ikke noget sprog længere, men mit sprog er blevet af de voksne, af Facebook, af aviserne. De tager mit sprog, og de vender det om, og de bruger det imod mig. Og så ender jeg med at rive noget ned fra væggen. Så bliver jeg kaldt voldsommere, utilregnende. Det er svært at forstå mig, for jeg tænker for hurtigt, for jeg tænker for meget, for jeg er for sur. Men jeg er bare fucking sur, vel? Jo. Jeg er fucking ked af det. Nej, så Anders her, han er sur. Han er sur på eksperterne, og han er sur på politikerne. Så han vælger at sætte sig ned helt stille og roligt og tænke indadvendt over, hvad han nu skal tro på. Og i mellemtiden, så kommer der en budbringer forbi. Hallo, har I set den der video? Jeg tror, du vil synes, den er ikke så. Hvad? Ej, jeg tager lige en tår vand. Hvad er det for en video? Tror I, jeg kan se? Videoen. Ja, præcis. Og ja, der. Den hedder Birds Protesting with a Megaphone. Ja, så den er her. Har du tænkt mig? Det er jo ikke 100 og sådan noget. Hvorfor kan jeg lige have det?
Har I set det der tryk? Der er nogen, der ved, hvor tryk vi er. Jeg tror, det har man brug for lige. Hvad snakker du om? Er du ikke sammen med tryk? Nej, jeg har været hentet her de sidste 3 dage. Selvfølgelig er jeg ikke. Tryk, jeg ikke. Tryk, vi kan ikke fucking svømme. Tryk, tryk, vi.
at få sjæsen på mig. Helt alvorligt. Jeg kan godt se, at I tænker, at jeg ikke er en fugl, men det er jeg altså. Ja, jeg spiser orme. Jeg graver dem op med mit næb, ikke? Og så drikker jeg vand fra en vandpyt, fordi jeg er en fugl. Og jeg pirker på jorden, og jeg basker med vingerne, og jeg gør alt det, man skal gøre for at være en fugl og en spætte. Og det er mig. Og de der, de har taget vand nu. Ikke? De bliver aldrig nogensinde til mennesker igen. De bliver som mig. De vil opløse sig, og så vil de opstå igen til alle tider og alle steder. De træder ind i et net af langt større forståelse nu. De træder ind i et net med langt større forståelse nu. Jeg rækker ud efter børnene.
Jeg bliver inspireret af området og kalder det for Håbens Ø. Der bliver rejst en statue af mig, men der står folk foran statuen og råber. Jeg ser Namibias ørken, og i vagt sandklipperne bevæger sig, og man kan se, hvordan de opstår og forsvinder, hvis man kigger længe nok på dem. Jeg placerer mig selv ved en tankstation, og jeg drikker en cola. Vi er 40.000, der arbejder her. Vi er midt i depressionen, men vi håber på det bedste. Jeg sidder på en kran, jeg spiser frokost. Alt er sort-hvidt. Jeg taber en grød cykel på 260 meter. Jeg er i Bosnien, og jeg har min sjæl i hånden. Jeg ser et ødelagt bibliotek. Jeg ser mennesker komme stormende ud fra ruinerne. De råber på frihed. Jeg ser alt igennem noget glas. Har helt stille. Tyngdekraften er anderledes her. Jeg ser mine kollegaer placere flag, og måske ikke vejer i luften. 1, 2, 3! Overhovedet, fordi vi er den første af vores slags.
Der er pakker. Der dufter alt ud af forår. Selvom folk taler forskellige sprog, så forstår de stadig hinanden. Og stigerne. Og alt det andet, det er faktisk endnu bedre end dengang, de prøvede engelsk som et fælles sprog. Ja, men man behøver faktisk ikke at tale sammen. Altså, man forstår bare. Ja, og der opstår meget sjældent misforståelser. Ja, men hvad så gør, så bliver de hurtigt opdaget. Og så får man bare kram. I den her by findes der ingen hjemløse. Fordi alle borgerne i byen ejer en andel. Okay, der er en flødekæde, men den er meget mere kompleks. Okay, hvad hedder det? Okay. Borgerne kan ligge ikke. Og den kan de så bytte med de andre landbefæsener. Ja, og på den måde kan de sammensætte et meget næringsrigt måltid. Okay. Og i byen der har vi fundet ud af, hvad der kom først. Hønnen eller ægget? Ja. Men man får det først at vide, når man er flyttet ind. I den her by, der findes der altså ikke nogen ekskærester. Fordi i den her by, er man altid forbundet med hinanden. Også når man ikke skal have sex mere. Man kan godt have store diskussioner. Og aldrig blive enige. For enighed er et mål. Den åbner roligt. Ja, ikke en stor show. Nej. Det er tit der, man så dumt. Ingen olympiade eller stor spektakel. Måske lidt som en reception. Ja, men et lille glas og et dårligt jazzorkester. Ja, det er ikke dårligt. Så? Nu skal vi gøre det. Gør hvad? Grundlægge den nye by i luften. Ja. De fire athenere grundlægger en by i luften, men de gør det på en særlig måde. Ja, præcis. Er I klar? Ja. Vi skal ikke lige tale om, hvordan vi gør det. Nej. Vi skal bare gøre det.
så ikke kommer ud og giver mig en øsse. Nemo! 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 Kom her, Nemo! Kom, Nemo! Kom, Nemo! Fuglene er ældst. De var til lang tid før Gud.
før Kronos, titanerne og jorden, og ældst af alle fugle, er Toplærken. Hun var til lang tid før jorden, og da hendes far døde, var der ingen jord at begrave ham i. Jeg mener det. Hvad skulle hun gøre? I 5 dage sørgede hun over ham, og til sidst begravede hun ham i fjertoppen på sit eget hoved. Og tænk på Glinten. Det var hellernes konge engang. Og den første af de konger lærte jer mennesker at kaste jer i støvet, når I en forårsdag så den første Glinte. I Egypten var det gøen, der regerede, og når den kaldte, var der tid til høst. Den tid kom, da mennesket fik magten. Men fuglene mistede ikke helt deres betydning. Når konger som Agamemnon og Menelaos sad på tronen, så sad der en fugl på scepteret. Siden har fuglene mistet mere og mere af deres magt, og bliver mest af alt i dag husket, når de flyver ind mod ens vindueshoved. Men fuglene glemmer aldrig. De husker alt. De vil være her lang tid efter menneskene, og nu tager de til genmæle. Se de nye fugle! Se, hvordan deres by vokser!
information. Der er en undertekst. De ved altid, hvad de laver, og hvad de driver efter, mens jeg selv tit ikke aner, hvad jeg har lyst til. Jeg aner ikke, om jeg har lyst til at høre musik. Jeg ved faktisk slet ikke, om jeg kan lide musik. Jeg aner ikke, om det her tidspunkt er et godt tidspunkt at høre musik på. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil, og det er et kæmpe problem på scenen. I komedier, der ender det lykkeligt, og i tragedier, der dør alle til sidst, og jeg går fandme bare og venter på, at det slutter. Helst godt. Men lige nu vil jeg også være tilfreds med far at dø. Men det sker ikke. Der sker ikke noget. Jeg render bare rundt med en musikafspiller i hånden, og jeg aner ikke, hvad fanden jeg skal sætte på. Jeg ved ikke, om det her det bliver en lykkelig slutning for mig. Jeg tror altid mest, det vil være en fortælling om alt det, vi har efterladt. Jeg savner et trægulv. Jeg savner et trægulv, jeg ved, at andre har gået på før mig. Jeg savner et nedslidt gelænder, jeg ved, at tusinder af hænder har støttet sig til på vej op ad trappen med indkøbsposer. Jeg savner at finde små avisudklip i mine vægge. Vi kan blive ved med at rejse væk, men for mig er det altid en historie om det, vi har tabt. Vi har lige opdaget min bille, men det er bare en påmindelse om alle de arter, vi allerede har udryddet, eller dem, vi ikke engang ved, vi har udryddet. Der er en konstant følelse af sorg i min krop, som om jeg har mistet et barn, jeg aldrig har kendt, men mentalet af det har brændt sig fast på indersiden af min hud. Jeg bærer et tabt barn og en musikafspiller, der venter på, at jeg trykker på den.
Det er meget sjovt. Vi vokser i livmoderens fugtige, klistrede vægge. En slyngplante med navlestreng, til vi falder ud som en moden frugt. Spiser og lader os spise af hinanden, indtil vi til sidst formuldrer og vender tilbage til jorden. Det er ikke ordene, der adskiller os fra alt andet. Det er jorden, der forener os med alt det levende. Den sidste spinkle menneskestemme på jorden. En modig lille pige, der med længsel kigger på fuglene trække ud mod havet og spørger sig selv, om hun er alene. Når man i klassisk kinesisk poesi støder på flyvende vildgæs, der ved læseren straks, at digtet handler om længsel. At gæsne er en metafor for ønsket om noget, man ikke har. Tegnet for menneske på kinesisk ligner faktisk vildgæssets V-formede trækformation. Og her står man så midt i det øde og ser gæsne skrive menneske mod den høje septemberhimmel. Som om det var jorden selv, mulden, mineralerne, der havde som vilje af at løfte sig op i det blå, for i form af en gåseflok er optaget som et tegn. En tekst, der flyver med stærke svingfjer et øjeblik bare, før det forsvinder i horisonten. Thank you.
længere tror på guder, så er vi stoppet med at lave fortællinger, der bevæger sig opad. Vi er simpelthen stoppet med at kigge op. Vi nedlagde alle de høje scenerum. Vi havde kun brug for sådan nogle lave nogle, fordi et menneske indtil nu i hvert fald aldrig er højere end det her. Fordi, hvad skulle vi bruge alt den ekstra luft til? Vi er kun interesseret i at se problemerne udfolde sig imellem os, se på dramaet, der opstår. Og nu sidder jeg måske alle sammen og venter på, at det går galt. Gør ikke? Altså sådan rigtig galt. Nu må det sgu være rammende, tænker jeg. Måske er der endda en, der er begyndt at sidde uroligt. En, der ikke kan have, at der ikke er sket noget endnu. Lige om lidt, tænker jeg nærmest. Vi er kodet tvær. Hele verdenshistorien er sat sådan sammen. Uha, uha, uha. De fire smukke, unge mennesker faldt en vej ud af samfundet og byggede en smuk ny by op i luften. Nu kommer faldet, hva? Men det sker ikke noget. Der sker ingenting. Og så når vi indser det, og vores øjne er blevet så små, at vi leder efter fejl hos hinanden, så søger vi alligevel et eller andet fedt mål. En viden om, at vi er på vej til samme sted hen, og tit, så bliver det løst igennem at finde en fælles fjende, eller finde en eller anden tilsyneladende umulighed, vi fælles kan drømme om. For eksempel at flyve til månen, eller til Mars, eller lave et kernekraftværk, eller redde resterne af vores jord, eller bygge en mur, eller... Okay, stop, stop! En fucking god idé! Det lykkedes den nye befolkning at rejse en mur. Og de sad op på kanten af den mur, og de kiggede ned på det gamle Athen. Og alle dem, der var for dogne, alle dem, der var for bange, alle dem, der ikke troede på det, eller måske så troede de på det, men de ville ikke løfte en finger selv, før de så det ske. Der var en fra det gamle Athen, der sagde, hvad sagde jeg? Det er Athens ungdom, der redder os alle sammen. En anden, han siger, ja, vi gjorde det muligt for dem. Vi investerer i dem. En tredje, han siger, det er en dårlig idé. Ja, det går aldrig til at ske. Men det er fordi, han ikke fatter det. Det er han for gammel til. Du kan ikke ændre noget, hvis du har det for godt. Så derfor erklærer de nye fugle krig mod mennesket. Ja! Hvorfor? Det føles mærkeligt. Hvad snakker jeg om? Det er mærkeligt. Det føles helt mærkeligt. Jeg står med at finde på jeres egne idéer, altså. Ja. Jeg tjekker lige manus. Gider du ikke tage den maske af? Den er fucking grim. Jeg glemte det. Er det nogensinde noget så langt op? Nej, det tror jeg ikke. Der står ikke mere. Der står ikke mere? Hvad? Nej. Hvad gør vi så?